Jeg kan sige, vi var Greenpeace blev dannet i starten af 70'erne, og allerede fra starten, der var vi ude og aktionere og bære vidne til atmosfæriske prøvesprængninger i Stillehavet og havde kampagner mod kommerciel hvalfangst, så det var vældig tidligt. I starten af 70'erne? Ja, vi kan gøre mange forskellige ting. Først og fremmest så skal vi sørge for, at vi ikke fisker mere end havet kan holde til, og en bestanden kan holde til. Så overfiskeri er et kæmpe problem. Så skal vi også behandle vores haveår, når det kommer til nogle af de trusler, som lægger pres på havene. For eksempel klimaforandringer, det er også noget, der lægger pres på havene. Forsuring, og det vil sige, at mange dyr får svært ved at leve i havene. Så skal vi også lade være med at udlede så mange kemiske stoffer. Og endelig vil jeg pege på, at vi skal få styr på vores landbrug, så vi ikke udleder så mange kvælstoffer. Så det er alt sammen ting, som gøres for, at vi får et sundere havmiljø. Ja, det vil vi prøve på. Okay. Ja, først og fremmest, så kan man jo, hvis man har stemmeret, så kan man jo i hvert fald sørge for at vælge nogle politikere, som arbejder for det samme. For det er klart, at de politiske beslutninger, der bliver taget, de er vigtige. Ja. Derudover så kan man også tænke vældig meget over, hvad det er for nogle fisk, man spiser. Der er forskellige steder, man kan gå ind og se, hvilke fisk, der er problematiske at spise, fordi der ikke er særlig mange tilbage af dem. Så det er de ting, man kan gøre som privatperson. Ja. Mange tak. Nå, mange tak for hjælpen. Det var fedt. Vi ses, Mads. Ja, hej Mads.